Jeg er på sådan med mid-level ranks, og det er så irriterende at spille mod. Ej, helt ærligt. Ja, prøv at se, jeg bliver sur. Nej. Jeg hopper. Jeg havde så ikke noget boost, men jeg hopper alligevel. Nice. Ej, for helvede. Yes. Og så lige... nej. Skal jeg nå? Ej, det er godt taget. Nu røg jeg for langt tilbage. Nej, åh, pis. Ej, det er simpelthen. Altså, alle de bolde, vi scorede på tidligere, de går bare igen. Åh, øj. Okay, okay, når du tager lige en rebound, og så fyrer til den. Pis. Ej, det er lort. Jeg ved ikke, jeg skal det er ikke ball king. Normal cam kalder vi det bare. Ja, normal cam. Jeg bruger det næsten ikke. Jeg bruger det kun, når jeg skal drible med den. Ja, det eller gør hvis jeg også. En boost. Også ja. Der er nogen, der bruger det op på wall, ved jeg, men jeg kan ikke... I don't know. Skud! Boom. Nice. Okay. Og smør mod manden, pis. Ej, den er alt for hård. Ej! Pis os. Jeg er med tilbage. Den kan vi godt nok, den kan vi godt nok. Det skulle vi godt kunne. Øj, godt. Ej, det er godt. Hop, så. Ej, hvor er det dumt. Sådan. Det er godt, så. Ej, det er godt. Den får de godt nok, den der, men... jeg har den. Sådan igen. Nej, det er ikke godt, det der. Nej, jeg kan ikke. Kom nu, et år! Ej, hvor er jeg dårlig! Lige ham der. Nej, det er den ikke. Nogen har den. Jeg har ikke noget boost, der nogen, der flyver. Og jeg har boost nu. Jeg flyver! Sådan! Fuck, hvor er det godt, mand. Sådan. Ej, hvor er det vigtigt. Fucking med, vi er. Prøv at se, hvor meget med vi er. Ah, okay. Bare skrimt på, men det er fedt. Bare du går ind. Okay, jeg prøver lige at se her. Okay. Nej, hvad er det for noget? Haha, oh, du safe det der, mand. Nej, det får de lov til det der. Det får de ikke lov til. Yes. Nej. Åh, oh, fuck! Nå, jo. Ja, nå! Ja, åh! Åh, hvad er det godt, mand. Nej, I får det. Holy Hua. Shit! Hua. Det er faktisk nu vil lykken vores vej. Er der? Oh. Oh. Jeg har. Nå, no, okay, sorry, den, yeah, ja, det er det. Jeg er tilbage. Jeg går tilbage nu. Ikke, nej. Nej. Oh, sorry. Nej, væk med. Ja, godt. Jeg har den. Nu skal vi så op på vægen, og så ind over med den her. Yeah, man. Sorry, jeg ville have lagt den ind over en helt spor. Okay, det der kan jeg godt leve med. GG, nice. Oh, hvor er det?